the fish. On YouTube. On YouTube. On YouTube. Whoa. Unga. Yeah. Men der til den der fisk her. You're the fish. Oscar, okay. Ikke noget med tysk, det er bare ned. Jeg kan ikke. Fish not. Nej, det er... Hot cell phone. Kom nu, chef. Hey, jeg starter med min egen tempo, ikke? Jeg vil sige bagved, jeg gør det, som jeg har lyst til. That is big shot for you afterwards, Oscar. Full grip. Den er en. Jeg vil bare gerne have den i halen. Ej, du prøver at dræbe. Ej, jeg vil bare lige lukke den lidt af, så det er lidt mere. Du er live. Det er den ikke mere. You killed it. Oh my god. Oscar, vi viser den op over det også. Ej, øjeblik mere. Du har dræbt den. Ej, du har dræbt den. Eat. Øjeblik, jeg skal nok spise den. Spis nu! Spis nu! Now we play 3 bullets! Spis den! Ej, øjeblik. Kom nu! Ej, det er... Mau! Ej, jeg så øjeblik. Nej, det er sushi! Sashimi! Kom nu! Ej, det er så langt. Den er død! Den er fucking død, så du gjorde så sjovt. Spis nu. Spis den! Kom nu, der er fucking svans, mand! Okay, nu spiser du. Skal jeg noget drikke? Nej, kom nu, Oscar, din fucking Kom, svans. lev lidt igen. Nej, Oscar, han må drikke nu. Kom nu ned i vandet. Tag noget vand. Kom nu! Oscar! Kom nu! Okay. Face, kom nu! Face op, Lars! Kom nu! Face! Fucking fedt. Face! Ned i min mave. Kom nu, face! Ej, jeg kan det. Nej, jeg skal nok gøre det. Tag noget vand! Din fucking pussy! Ja, men er du sammen med det her? Er du den her fucking død? Den er død! Face! Tag nu bare noget vand! Face! Kom nu, face! Kom nu, face nu, den er døde fisk. Face den døde fisk. Face nu! Okay. Face nu! Okay. Face the fish! Tag noget vand. Kom nu! Tag noget vand. Face! Flyv den for Face the fish! Kom nu, Oscar! Face den! Kom nu! Kom nu ned med det lort! Fisk, kom ikke ud. Sig mig noget at gøre rent. Jeg skal nok gøre det rent nok. Jeg er ikke dårligt over det.
Giv mig noget, der kan rengøre. Den ud af hænderne. Det skal bare være. Nej, jeg skal ikke gå toiletter.